Fuck Pelle, du ser afslappet ud. Ja, så afslappet ud. Hej Blokken! Hej Blokken! Hej Blokken! Hej Blokken! Så er vi kraftedeme i gang, godter! Vi lander saltet! Vi lander saltet! Vi lander lazy. Nej, stop nu med jeres lazy link, mand! Mine er lazy! Godter, så laver vi en giveaway på et ballpass! Ja! Lad os bare gøre det. Jeg er imponeret, Pelle. Du har ikke sagt, at jeg får det vildt i næsten 3 minutter. Hvad siger du? Jeg sagde, jeg synes det er imponerende, at du ikke har sagt, at jeg får det vildt i næsten 3 minutter. Jeg får det vildt, mand! Jeg får det fucking vildt, altså! Så starter han kraftedeme. Jeg starter som en lille what the fuck? He's a motherfucking fucker! Pelle er en motherfucker. Nok. Godt, motherfucker. Først så tager man lige en omgang i træningscenteret, og så bagefter det, så skal man hjem og spille Fortnite. Jeg kalder det dobbeltpump. Ja, det er double tactical shotgun. Fuck, hvor sindssygt. Prøv lige at bakke det ned på en god, vi skylder og kraft, det vil være en 4, mand, og 4, mand. Jeg minder mig kraftedeme så meget om ham der for minkavl, eller for ham der for de blinkende lygter. Du skal da ikke mig for fanden, ja, det er sådan. Skib mig! Fuck, hvor lækkert, jeg fandt chok. Kokaina. Og Palle, han kan godt lide delfiner. Jeg har 4 airstrikes, gutter, og en grenade launcher. Jeg føler mig som en fucking... Og jeg har leverpostej i køleskabet. Akustik. Skal jeg holde minis, eller hvad går der? Jeg holder chop. Ja, det gør jeg. Nej, jeg holder chok splashes. Værsgo. Palle, kan du så holde den her? Kom her. Hvorfor ikke? Hvorfor kan man ikke kaste den her? Ja, jeg skal holde den. Kokaina. Altså, så basker vi lige ned i træsko. Jeg skal fandme prøve det her, det er fandme lang tid. Ej, nu må du lige baske ned i træsko. Hvordan er det, den virker? Ja, hallo! Ej, idiot! Jeg får det vildt! Jeg får det fucking vildt, mand! Hvem var det, der gjorde det? Jeg får det vildt! Ej, det er fej, nu må jeg holde op. Jeg kan ikke klare det! Altså, din mongol, mand! Du kan ikke have forbi! Altså... Din dumme kælling. Altså, din dumme kælling, mand. Det kan da ikke mælke det her. Altså, jeg får det snart vildt, altså. Glæder til at vente sker. Med Eminem. Yeah, the big bang. Så kan man synge I can swallow up, ballow up, et der går til op, but I think this guy's like bampelam, bampelam, ja. Eller Rap Guard, Pelle, kan du den? Så lad mig du vil se, hvad jeg har. Prøv lige at baske lidt. Det var fedt, det var 1 til 1 det der, altså hold kæft, hvor er du god. Jeg skal lige op og have ham nismanden herovre, eller hvad det er. Nej, Søren, din fede mongol. Det er min, det der. Kun du væk, Søren. Kan I også høre en, der snakker? Og det er ham, der kommer til at trykke på den der. Ja, jeg ved godt det. Lad os gå til retail. Han er rockets. Nej. Kan du ikke få den shotgun der, Palle? Altså, hvis det er den der, du med. Ej, de andre rockets, der er i spillet. Hvad fanden tror du selv? Jeg ved ikke, hvad du mener, Bobby!
Har du set den der meteor, der kommer? Ja, den der. Det er ikke fordi man kan undgå at se den. Hvis du kigger den vej her, så skal man... Nej! Er du bange, eller hvad, Pelle? Efter tid afslappet, prøv at se ham. Jeg har kun været bare en gang i mit liv. Kæft for sikkert, du er afslappet. Der var fucking også meget af, mand. Ja, det der derude. Der løber nogen herovre, det skulle af, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Jeg blev lige skudt efter dig. Det er også det, det er lige til montagen, Chibi. Ja, jeg skal nok klippe det. Stop for satan. Jeg ved godt, det er bare botsig, men det er jo stadig aim training. Juice, det eneste rigtige. Det er helt verbus. Det er den gode firma. Sjæler penge for det firma. Samler det der pap, det gør. Ej, helt ærligt, din noob kan du ikke ramme. Lad os lige se det igen. Fuck, hvor er du lort, Jeg kefir? slikker fisse nu. Slikker fisse. Jeg slikker fisse nu. Jeg føler stadig, jeg er god. Hvordan ved du det? Bots? Fordi jeg bygger på nogen form for Mand, det skal man godt lede efter, når man finder man ikke kan se dem, hvis man er bag en væg eller en står, så kan de komme ind. Det er jo lidt tydeligt. Men ham der kan du se, han er jo fucking idiot. Hvis det havde været spiller, ikke, så havde han begyndt at lave 90's. Altså. Han kan også bare være ligesom mig, der bare er komplet lort. Så har han bygget fucking Hotel Trivago, man. Ja. Ja, 100. Se, Pelle, ham der lider dig. Vi skal ind i retail. Jeg skal altså have en... shotgun. Jamen, jeg skal have en ny shotgun, skal jeg. Eller... Jeg skal stadig have en nyt våben. Jamen, du skal stadig poppe shotgun. Jeg skal også stadig have et nyt våben. Jeg skal bruge våben. Jamen, den her lortebøse AK, jeg har, den er altså lort. Hvor skal du også tro, at jeg ikke gad dø? Hvis det er nogen, der skulle være i 20, så er Kefir altså i fight. Det er godt, du nævner det. Ja, han er død. Hvor lyder det? Hvor lyder det, som om at du trækker en kæmpe indånding med den der lorteraket, du har siddende bag på ryggen? Det er ligesom en fucking... Ja, det er katsevæg. Undskyld, hvad er det, damen står og siger til mig? Jeg level lige op, godter. Lige vent lidt på Jim, han looter. Jeg har ikke tid til alt det pjat. Bask ned. Kammerat. Der er nogen derovre. Her. Ja, jeg så lige løbingen. Der var en, der løb. Inde i shoppen. Ja, ellers har han jo nok løbet ud. Ej, Kifi, det gjorde du ikke, når jeg er inde. Han har nok løbet ud igen. Men han løb der altså. Jeg har det på klip. Rulle. Jeg trækker ham i supporten. Hvordan spørger du, fordi vi er her? Rulle, jeg har en kebab. Ja, nok fordi Kifi, han vælger at skyde sådan nogle raketter af, ikke? Så kan man godt se, hvor vi er. Der er været fight. Sygt. Skal vi prøve at lave... Nej, vi skal ikke lave Skybase. Nå. Jeg vidste, du ville sige det, men der blev jeg sgu nødt til at sige, det må sgu være nej. Men det får mange kliks på YouTube. Jeg har set Judex lave det, tror jeg. Men jeg tror lige det. Kommer der så en kanon og flyve ind i zone? Der er ikke nogen kanon. Det er bare kanon. Hvorfor venter du der lige til noget der lige... Åh nej! Åh! 100, jeg skal have mig en jetpack. Åh! Det var gjort også godt, det der.
Der er nogen, der bygger derovre. Det er vist det meget skæve på det der, Palle. Det fandt jeg ud af. Hvorhenne? Ja, hvorhenne? Åh nej! Hvad laver du? Jeg faldt sgu derned. Jeg vidste ikke, man skulle holde øje med den. Nej, vent lige. Ja, tag nu jeres medkit! P4, tag medkittet! Der er et flyvemaskine lige derinde. Skide på, hvad der er. Jeg holder vagten mig. Jeg holder fucking bort. Kom nu, Jamie, for helvede! Vi skal da flække dem her. Det var der! Crack 58. Fast knæ! Folk kommer op og spørger mig, hvad der er Brian. Så nu vil jeg fortælle. Hold da kæft, der er bare rocket flot af det. Arm 16 hvid. Men det er kraftedeme noget pis! Jeg blev skudt 2 steder fra Artasko. Du findes ikke! Jeg mener det! Og der har jeg været så, man. Findes til du? Italien steder, der er kun 2 steder. De vil gerne med mig. Kan ikke se dem vej. Kan ikke se dem vej. Jeg hader det, Esben. Hader det. Du da, giv mig AS. Ja, der er AS. Så jeg følger bare. Røgen 2 gange på et døgn. Man skulle tro det var løgn. Man skulle tro det var løgn. For jeg ved ikke hvorfor. Pengene på mig, de bare løber op. Tror det fordi at jeg ikke får nok. Se mig på mine ting til solen står op. Nok må være nok. Jeg vil have mere. Pengene de giver bare problemer. Man løser nogle flere. Så jeg må gemme det til senere. I ved godt hvad jeg mener. De ringer 911. Jeg vil have 911. LV på mit bælte, dobbelt G på mit spil. Ikke så meget jæller. Det er sygt nok til godt, at vi sidder på Pelle. De vil gerne med mig. Kan ikke se dem vej. Kan ikke se dem vej. Kan ikke se dem vej. De går igen, ligesom et spøgelse skejs på mig. Det er bare en følelse tråd på mig. Du kan ikke købe det lang vej frem, og du kan ikke løse det. Jeg har mine patroner, kæmpet for længe med alle mine dæmoner. Du kigger på mig, så må du forstå mig. Men jeg ved godt, du ikke kunne tro mig. Det er dig, der kan til den zone der. Mason Mandela, Italien steder, der er kun 2 steder. De vil gerne med mig. Kan ikke se dem vej. Kan ikke se dem vej. Kan ikke se dem vej. What the fuck? Jeg ser ham, TV. Nej, Palle, du kommer altså på YouTube. Jeg er ligeglad. Jeg kommer og kigge. På den anden side, der kommer en mand og åbner døren, ikke også? Og jeg er fucking Det var ikke det game, det var det forrige game, hvor vi... Ja. Jeg skid på alle. Det er du lort. Den eneste undskyldning, jeg har, det er, at jeg ikke kan finde ud af spillet, og jeg er fucking dårlig. Det er godt, du bare sige shotgun-skud, den var det der... Barnelejr, det er pjat. Se, nu stjal du dem kraftedeme igen. Hvad mener du, mand? Du skal da bare lade være med at løbe i det samme rum som mig, mand. Vask knæ. Læg mærke til, at I Altså virker bare over fordi bag. der fucking har 114 light armor og 158 og 200... Ej, det er løgn! Fuck dig, Lewis Hamilton. Kan du gå væk? Men du er lort, jo! Din monster er lige så lort! Hvad så, mand? Hvad skal jeg fucking flygte, eller hvad? Hvad? De lille bøjnuder, mand! Palle, vi Vildt til salg, så bare ikke finder dig! Jeg er fucking vildt! Jeg er fucking vildt! Altså, jeg kan ikke mere, mand!
Man må ikke sige fuck på YouTube, Palle. Det kommer til at være... Jeg får det beep! Jeg får det beep! Jeg får det beep! Vildt må man sgu da godt sige. Sgu da ikke fuck. Jeg får det vildt. Nå, ja, men han sagde, jeg får det fucking vildt. Fuck dig! I believe I can fly. I believe if you touch the sky. And everybody knows darkness. Og Kifia, han kan godt lide mayonnaise. I believe Kifia... Hvordan døde du? Hvordan kan du dø? Fordi at jeg kommer et lortested, og så ham Lewis Hamilton, han skyder mig lige i fjeset. Hvordan kan man være så fucking ringe, mand? Ja, hvordan er du ringe? Altså, altså, Kefir kan sige til os, at vi ringer, men du kan kraftedeme ikke sige til mig, at jeg ringer, når du selv dør. Nu kan jeg snakker alle. Hvad spørger du om? Jamen, det er fordi, jeg er på vej til at redde dig, ikke også? Jeg har ikke nogen skud, jeg har ikke nogen shotgun. Jeg er bare fucking stejl lige til på, ikke også? Hvad skal jeg gøre? Nej, og jeg har sagt, at jeg er dårlig, nu må du lige baske ned, altså... Jeg er bedst på controller. Ligesom i de good old days. Ja, Kefir, hvor du vil! Sådan, man! I believe I can touch. Jeg siger dig, Palle, jeg har det fucking vildt lige nu. Jeg har det fucking vildt. Prøv at se, der ligger en fedt derfyr. Tag du raketlauncheren. Det er Lewis Hamilton, det er ham, der skyder mig. Jeg kan være for shotgun, sgu det ikke så godt det her. Jeg skal jeg ned med din assault rifle. Du kan ikke bygge væk fra fucking... faren, Louis. Ja, han døde til fall damage. Det er løgn. Det er fucking løgn. Ha! Der gik Jimmys kamera og kraftedeme. Ej, det er noget lort. Hvordan, altså... Altså, hvad sker der for kameraet? Det er sgu da fordi, det gik ned med strømmen. Det er også kun for lov til at lade, og ikke så meget. Men så kan vi lige sådan her. Okay, jeg kan ikke klare det mere. Nu synes jeg flækkede rimelig meget til det der. Så kan vi sige farvel. Og tusind tak. Og fordi I så med, husk at like og følge TikTok'en. Og så laver vi en giveaway på et battle pass. På Palle, og der kommer snart en ny video igen. Ja, 100. Farvel! Hvem har I tænkt, at jeg skal betale det battle pass? Ja, det skal du sgu. Nej. Ja. Du får 12.000 om måneden, Palle. Så skal jeg betale! Ja. Tror I, jeg er født med penge til røven, eller hvad? Ja, det tror jeg. Palle, har du op? En ølbong i bussen, det er lige noget for mig. Ølbong i bussen, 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 ølbong i bussen.